Hej, kære Facebook-venner, venner, familie og alle andre, som følger mig. Jeg er rigtig, rigtig glad for det, vil jeg sige andre først. Nu er jeg kommet op til Cruz de Ferro, og det er heroppe min sten, den skal kastes. Kan jeg se Cruz de Ferro her? Det er lidt overskyet i dag, og der ligger en hel masse sten der. Men som sagt, så er jeg prøvet lige at røge kameraet. Jeg er rigtig glad for, at I vil følge mig. Og det har været en fornøjelse at skrive hver dag, og jeg vil fortsætte med at gøre det resten af vejen til Santiago. Benene har det godt, fødderne har det godt, anklen har det meget bedre. Det viser, hvad jeg er tryg for. Det er næsten overstået nu. Op, vi prøver at dreje igen. Bye bye, Mickey. Bye bye. See you later. Det er lige fra Korea. You're taking a movie? Yeah, I'm taking a movie. You're on Facebook. Oh, no. Yes. Okay, see you, Mick. See you. See you. Bon camino. Buen camino. Nå, nu vil jeg tage min sten. Den er her. Og så vil jeg kaste den. Og så vil alle mine sønner blive forladt hernede. Så går jeg herop. Hopla. Og så får den lige en tur. Det var lidt af Stevens Klint. Det var lidt af Danmark. Og det var lidt video. Kan I have en fortsat god dag. Tak for i dag.